Vi skal ikke smile hele tiden. Ingen smil. Nej, ingen smil. Det kan jeg ikke. Nå, er du klar? Ja. Godt. Vi, Hej. Hej. Tag os med storm, Alf. Ligesom du gjorde sidst. Ja. Vi, det er torsdag. Korrekt. Vi sidder på værelse 10, Det er endnu mere korrekt. og vi laver lige en lille video. Det er så korrekt, som det overhovedet kan være. Meget kort video. Meget kort den her gang. Under 2 minutter vil vi håbe. Derfor vil vi bare lige sige, have en god dag, og ja, lev i nuet, nyd livet, og YOLO. Nej. Er det det? Nej, jeg vil Skal sige, vi se mit værelse først? ja, vi skal have på værelse. Nu skal jeg sløje. Nej, vi tager den der fra døren, hvor vi kommer ind. Hvis det skal også få en stor minutter, så har vi travlt. Jeg kommer ind. Hej, velkommen til min ydmygebolig. Min ydmygebolig. Ja. Der har vi så. Herovre sover jeg. I den blå seng. Jeg sover min rumbord. Og det er et skrivebord. Og det er rigtig fint. Ja. Aldrig rodet. Farvel og tak for den gang. Fortsæt god aften.